God aften. I aften på Dokumania går kold vil vi gerne fortælle jer kære lyttere om forskellene mellem kommunisme og kapitalisme. Ser du? En gang tilbage i 1800-tallets Tyskland boede der nemlig to mænd, Friedrich Engels og Karl Marx. De troede på frihed, demokrati og ligestilling, og de skrev en bog sammen, som hedder Kommunismens Manifest. De er kendt som kommunismens forfædre. Over 100 år senere er Sovjetunionen blevet kommunistisk med inspiration fra de to mænd. Men de er ikke rigtig kommunistiske. De har lavet deres egen nation, og de har samarbejdet med USA i 2. verdenskrig. Men nu er der begyndt at stå spændinger mellem dem. Hvorfor det? Jo, ser du. Der er nemlig utrolig stor forskel på den russiske kommunisme og kapitalismen, der er og var hovedsædet i USA. I det daværende Sovjet var der ekstrem censur. Hvis man skrev eller sagde noget imod styret, var der et hemmeligt politi ansat til enten at skyde en eller sende en i arbejdslejr. Man levede altså i konstant frygt, og det gjorde, at man blev tvunget til alting. Sådan var det ikke i Amerika. Men der skulle man klare sig selv på en helt anden måde. Hvor alle i Sovjet var cirka lige fattige, var der enormt stor klasseforskel i Amerika. Det vi så i Sovjet var dog ikke kommunisme. Selvom der var nogenlunde lighed blandt befolkningen, udover regeringen, som havde væsentligt mere af alting, var der hverken frihed eller demokrati. Det, at der var ligestilling, var blandt andet fordi, at lønningerne blev fastsat fra statens side af, og man var garanteret enten job eller læreplads efter skole. I Amerika var der både demokrati og frihed for dem, der havde råd til det. Men du måtte selv kæmpe op fra bunden. Her var der intet gratis sundhedssystem eller garanti for boliger osv. Det var der i Sovjetunionen, ligesom der var gratis skolegang helt fra vuggestue til universitet. Der var desuden folkepension, på trods af, at den var meget lille. Men i USA var der ingen varemangel. Der var stort udvalg fra alt fra biler, tøj og mad, så du kunne få, hvad du ville have, så længe du havde pengene. Da Sovjetunionen ikke handlede med ikke-kommunistiske firmaer, var varelevering derimod et problem for dem. For eksempel kunne man godt komme til at vente flere år for at få en bil, og det var lige så almindeligt at stå i kø foran supermarkedet, når man ventede på varernes ankomst. På trods af kommunismens ønske om lighed, var der stadig store frynsegoder, hvis man var stikker eller medlem af kommunistpartiet. Stikkere havde større tillid, og det var ligesom, de kunne mere. De havde mulighed for at gøre mere. Men hvis du var medlem af kommunistpartiet, så fik du også mange flere penge. Og for eksempel var der enormt billige og flotte lejligheder på Stalin Allé i Østtyskland, forbeholdt medlemmer af kommunistpartiet. Alt i alt var der enorme forskelle på kommunisme og kapitalismen. Og det er klart, at de ikke kunne samarbejde. Husk at se med i Dokumania går koldt i morgen, når vi fortæller om Cuba-krisen.